Goddag første semester. På det her oplæg skal vi gennemgå noget lastkombinationer, og hvordan vi regner lastkombinationer. Vi har jo tidligere arbejdet med laster, hvordan egenlaster for tag, loft, ydervæg og fundament ligesom fordeler sig ned i nogle punkter eller nogle linjer i forhold til er det linjefundament eller punktfundament. Og ligeledes har vi så også regnet på, hvordan de variable laster som sne og nyttelaster fordeler sig ud og ned i fundamenterne. På den her måde, der skal vi så kigge ind på, hvad er det for nogle variable laster og egenlaster, vi skal regne med for at få den dimensionerende. Indtil videre har vi regnet med det karakteristiske lastbillede, og nu skal vi så ind via brudgrænsetilstand og jordkode nummer 1 og jordkode nummer 0, og så det danske anneks hertil, og regne på, hvad er det for nogle regningsmæssige laster, der bliver ført ned til fundamenterne, som vi så derefter på andet semester skal til at dimensionere vores fundamenter efter. Når vi kigger ind på dimensionering af konstruktioner, så skal en konstruktion altså dimensioneres, så den både er sikker og funktionel og holdbar i hele sin levetid. Og ud fra det, så betyder det altså, at man skal kunne modstå de laster, som konstruktionen udsættes for, og samtidig skal den jo også fungere tilfredsstillende ved normal brug. Vi skal altså ikke kun tænke på, om konstruktionen kan bære det, den skal af laster, men også på funktionskrav, holdbarhed og brand. Men sikkerheden, det er den her røde tråd, som vi skal prøve at følge i de her lastkombinationsberegninger. Hvis vi skal eftervise, om konstruktionen har den tilstrækkelige bæreevne, så er det det her ED, som er den regningsmæssige lastpåvirkning ned på fundamentet. Og den skal altså være mindre end RD, som er jordens bæreevne. Det vil sige, det er det her med, at vi havde på matematik et tryk, der virker som et modtryk. Reaktion lige med aktion. Så aktionen, som sker ned på jorden, det er ED. Det er alle de der konstruktioner og nytteværdier, variable laster, der trykker ned i fundamentet og trykker ned på jorden. Der skal vi altså dimensionere, først på andet semester godt nok, men der skal vi altså dimensionere en RD for jorden, som ligesom er stærkere, således at fundamentet ikke bliver trykket ned i jorden, men jordens bæreevne er stærkere, at den egentlig kan holde bygningen i skak. Og det gør vi altså ved at opstille den her formel. ED skal være mindre eller lige med RD. Og ED, det er det, vi regner på det her semester. Det er den regningsmæssige lastpåvirkning ned på fundamentet, og det er vores egen laster, vores variable laster, og så nogle sikkerhedskoefficienter ganget på, som vi går i gang med at kigge på de kommende slides. Lastkombinationsformlen i dens længde ser ud således. Nu har vi prøvet at dele den lidt op her. Egen last, det er den permanente last. Den har vi markeret grønt, og det er den grønne del her. Så det er egenlasten. Det er vægten fra bygningsdele, som er markeret her i det her led. Så har vi den dominerende variable last, og det er markeret ind i den røde led her. Og så har vi kombineret variabel last, som vi har lagt ind i den gule her. Og hvis man så havde flere kombinerede laster, så skulle de lægges på herude på det næste led. I vores tilfælde har vi højst sandsynligt egenlasten og en nyttelast og en snelast. Og der skal man altså have egenlasten her, regne ED med egenlasten og de sikkerhedskoefficienter, der er på der, plus den dominerende last, og det ved vi ikke, hvad er for en. Så der går vi først ind og lægger nyttelasten på her, og så snelasten på det sidste led, og efterfølgende regner vi den så igen, hvor vi så har byttet om og lagt snelasten herind som dominerende, og nyttelasten herude. Og det resultat, ED, der bliver størst af de her to ombytninger, hvor vi prøver at bytte om på snelasten og variabel last, det er altså den ED regningsmæssige last, som vi skal fortsætte med,
når vi regner vores fundamenter ud. Vi regner med worst case, værste tilfælde. Vi kan lige kigge videre herned i Eurocode 0. Der får vi den, der hedder KFI, og det er den, der ligger heroppe, og her, og her. Det er konsekvensklassen, vi får KFI. Så får vi partialkoefficienten, sikkerhedsfaktoren, og den er lagt her, og her, og her. Men det er ikke den samme. Der kan I se, ved KFI, der står der KFI, KFI, KFI. Her står der altså Y, eller gamma G, gamma G1 og gamma G2. Så der skal vi ind og læse forskellige sikkerhedskoefficienter for henholdsvis permanent last, nyttelast og snellast. Og så har vi den her phi x reduktionsfaktor. Og den har vi herover. Så der skal vi ind og finde ud af, hvad er reduktionsfaktoren for sne, når sne er første kombination, og hvad er reduktionsfaktoren for nyttelast, når nyttelast bliver første reduktion. Først der åbner vi Eurocode og kigger lidt ned i, hvad er dem her konsekvensklasser, KF1, KF1 ned igennem. De kommer altså fra det her CC3, CC2, CC1, som kaldes konsekvensklasser. Og ved konsekvensklasse CC3, der skal vi altså sætte KFI til 1,1, så 1,1 ind heroppe på de led der. Ved CC2 er den 1, og ved CC1 er den 0,9. Og der kan man altså gå over i det her skema herover og finde ud af, hvad ligger vores bygning indenfor. Jamen, CC3 det er høj konsekvensklasse. Og der står det er ved høj risiko for tab af menneskeliv, og det er bygninger, der har flere etager og er højere end 12 meter. Eller bygninger med meget store spændvidder. Det kunne være haller eller industrihaller. For vores vedkommende, det lægger vi altså i middel. Bygninger eller konstruktioner, der ikke hører til CC3 eller CC1. Og CC1 hernede, det er altså noget som mindre skure, siloer, hvor det ikke er mennesker og sådan ting. Så vi går videre med konsekvensklasse CC2, og det er altså dermed en KFI 1,0, som vi skal bruge ind i vores lastkombinationsform senere hen. For lige at trække partialkoefficienterne ud, det var dem her gamma, så kan vi se for tyngde, og det er den her. Herude står der altså permanent last, og det er den grønne, vi har deroppe. Så permanent last, som er ugunstig, det vil sige, som har en negativ indvirkning på konstruktionen, der skal den altså sættes sikkerhedskoefficient til 1,0. Så heroppe skal der stå 1,0. Hvis vi så går videre og kigger ned i variable laster, der skal den dominerende variable last sættes til 1,5. Så det er altså 1,5, vi skal sætte ind her. Og øvrige variable laster skal altså også sættes ind til 1,5. Så skal også stå 1,5 her og 1,5 herude, hvis vi havde et led ekstra. Det sidste vi mangler at gøre nu, det er så lige at finde kombinationsfaktoren. Og det er at finde den her phi 0. Og ved boliger, som ligger under kategori A, der er nyttelasten. Den hedder phi 0 0,5. Og ved snellaster, der er vi altså hernede på 0,3. Og det er så dem, vi skal sætte ind her. Så når vi regner den igennem for nyttelast, så sætter vi 0, som dominerende, så sætter vi 0,5 ind her, og 0,3 ind her. Og når vi bytter om på den, og får snelasten lagt herover, og nyttelasten her, så er det altså 0,3 herover på snelasten, vi sætter ind, og 0,5 på nyttelasten, vi sætter ind herover i det næste led. Nu prøver vi lige at regne det igennem. Først ED, 1 i KFI, 1 er sikkerhedskoefficient, og så den egenlast, som vi nogle gange har fundet over på vores lastskemaer, som vi gennemgik på det tidlige oplæg, plus KFI 1 igen, plus sikkerhedskoefficienten for den variable, som var 1,5, og så ganger vi med Q nyttelast.
Og det er jo fra jeres loft eller fra jeres gulvkonstruktioner lagt sammen. Så kører vi videre og siger KFI 1, sikkerhedskoefficienten 1,5 og ganger med 0,3, som jo er vores Fi 0 for sne, reduktionsfaktoren for sne, og gange med Q sne, som vi også har fundet til 0,8 tidligere. Og så vender vi den om og bytter om på de her to. Så nu får vi jo snelasten lagt herover. Det var Q sne, der blev lagt herover, og Q nytte, der bliver lagt her retur. Og så husker vi lige, at kombinationsfaktoren for Q nytte, den er altså for nyttelasten, den er altså 0,5, og for snelasten er 0,3. Så det er det, der ændrer sig her. At vi flytter rundt på Q sne, den variable sne og den variable nyttelast, og så har vi 0,5 i stedet for 0,3 på vores reduktionsfaktor. Så det er det største af de her to ED, vi får ud hernede, som vi så skal dimensionere videre med, når vi senere hen, godt nok først på anden, skal til at regne, hvad stor fundamentet nu engang skal være, i forhold til at kunne holde vores bygning oprejst. Efter vi lige har gennemgået formlen på forrige slide og de forskellige partialkoefficienter, sikkerhedskoefficienter, reduktionsfaktor og KFI, så prøver vi lige at gå ned igennem det her eksempel for at regne både, hvor vi regner nyttelast for dominerende og snelast for dominerende. Først og fremmest kigger vi ned i det her hus. 2,5 meter høj ydervæg, en sokkel, et tag med 30 grader hældning på, og taget spærret spænder altså 8 meter. Så det vil sige, at halvdelen af spærret i 4 meter går over i den her ydervæg og ligger af, og går over i den her ydervæg og ligger af med aflevere sin kræfter ned her. Vi har taget den pladefunktion, der ligger kræfterne 50% ud på hver side, 4 meter til den ene side, 4 meter til den anden side, og ned i facaderne, som er søjlefunktionen, og ned i fundamenterne. Så har vi yderligere loftet, som er pladefunktion, ligger det ud i facaderne og ned i fundamenterne. Taget skal vi huske, at der er både egenlast for taget, og så er det snelast for taget. Loftet skal vi huske, der er både egenlast fra loftet, og så er der nyttelast fra loftet. Hvis vi kigger over i vores kombinationsskema her, så har vi hvor meget de enkelte bygningsdele, snelast og nyttelast vejer i kilonewton per kvadratmeter. Taget er 0,49 som fladelast, loftet har 0,36 som fladelast, og ydervæggen 3,91 som fladelast. Snelasten er 0,8, og nyttelasten har vi også hentet over fra Eurocode 1 til at være 0,5. Taget og loftet og nyttelasten og snelasten, de spænder altså på den måde, at de ligger af på spærret, eller hænger i spærret, så det er 8 meter bredt og delt med 2, det er lige 4 meter. Det er altså det, der bliver lagt ud på hver af facaderne. Hvis vi regner det igennem, så får vi en linjelast fra taget, kilonewton per løbende meter, til 1,96, fra loftet 1,44, fra ydervæggen, der ganger vi så med højden på 2,5 meter, og får 9,78, og soklen er defineret til at være 6,98. Samlet egenlast fra vores bygningsdel og sokkel bliver 20,16 kN per løbende meter. Ved snelasten og nyttelasten bliver det så 3,2 og 2,0 kN per løbende meter. Reaktionsfaktorerne for snelast, den fandt vi tidligere til at være 0,3, og for nyttelast fandt vi den til at være 0,5. Det er fra Eurocode 1. Partialkoefficienterne, sikkerhedskoefficienterne, var for egenlasten 1, hvorimod den for variable laster var 1,5. Nu har vi regningseksemplet hernede sat op. ED med det grønne tiltag her, som er egenvægten. Det
røde tiltag, som i det her tilfælde er snelasten, der er dominerende, og det orange herinde, som i det her tilfælde er nyttelasten. Vi siger KFI, den var 1. Vi siger sikkerhedskoefficienten, den var 1. Og vi siger G total, den er 20,6. Plus KFI, den var stadigvæk 1. Sikkerhedskoefficienten variabellastet var 1,5 og gange med snelastens linjelast på 3,2. Vi plusser med KFI, som er 1, gange sikkerhedskoefficienten variabellastet 1,5 og ganger med kombinationsfaktoren for nyttelast, den var altså 0,5, og ganger med nyttelastens linjelast på de to ned her. Vi får altså en ED, hvor vi har valgt snellast som værende dominerende, derfor kalder vi den ED2, til at være 26,46 kN per løbet meter. Nu skal vi så regne det samme igennem, bare med dominerende nyttelast. Det vil sige, vi bytter om på det her led og det her led, og så husker vi lige at skifte nyttelastens kombinationsfaktor ud fra 0,5 på nyttelast til 0,3 på snelast. Det gør vi på næste slide, og ud fra det skal vi så vurdere, hvad er det for en last, der bliver højest. Er det, hvor snelasten er dominerende, eller nyttelasten, der er dominerende? Og det højeste tal, det er altså det, vi går videre med, når vi projekterer vores fundamenter. Nu prøver vi så lige at kigge ned igennem, hvor nyttelast er gjort dominerende. Så de her tal, alt det der står herovre, det er stadigvæk det samme. Vores ED1 kalder vi, når det er nyttelast nu. Egenlasten er stadigvæk det samme. 1 i KFI, 1 i sikkerhedskoefficient og 20,16 i egenlast. KFI 1,1. Sikkerhedskoefficient for variabel last, i det her tilfælde nyttelast 1,5. Og lasten fra nyttelast til 2. Og så plusser vi så med det sidste led med snelasten. KFI 1. Sikkerhedskoefficienten 1,5. Kombinationsfaktoren for sne er altså 0,3. Det var det her, vi skiftede over på 0,3 til 0,5. Og lasten for sne er altså 3,2. Når vi regner nyttelastdominerende, så har vi altså 24,6 kN som den last, der bliver trykket ned på fundamentet. Og i det her tilfælde, så kan man jo så sige, at snelasten ender jo egentlig med at være det højeste tryk ned på fundamentet, så det er den, vi sådan set skal fortsætte med at dimensionere videre med, når vi skal til at dimensionere fundamenter.